Hej alle sammen, og velkommen til. I dag skal jeg spille mod Oscar her, med den grimme trøje her. Det er nemlig rigtigt. Tager den på dagen efter, vi så det resultat. 1-1, just say it. Først skal jeg lige sige, hvis I vil se andre YouTubers, så kig ned i beskrivelsen. Der er et link til Jeppe Højfeldt og FifaSpec. De er begge to super gode. Tjek dem ud med det samme. Ej, vent til min video er færdig, så gå ind på dem der. Husk det. Ja, skal vi ikke bare komme i gang? Skal vi da i hvert fald. Jeg tager Real Madrid igen, fordi dem her tager jeg ind til at tabe. Vi tager Bayern. Det skal jo lige siges, at han spiller normalt på Xbox, så der er ingen undskyldninger for ham. Being controlled by Fleming, Fred Skilt. Er han Fleming, tror jeg nu? Eller hvad er det, dommeren? Di Maria, Di Maria, Di Maria, Di Maria, ah! Lad os se den der. Nej! Så Mandzukic. Hvorfor? Hvad fanden er det der for et indlæg? Løber han ikke til bold? Vi laver Fleming. Han ser ikke om mig. Ronaldo! Lige for Ballon d'Or, så kan du ikke engang sparke den ind. Kom så! Ej, jeg troede lige den over til ham. Hvad fanden er det der for en clearing, mand? Kom så, ja! Nå ja! Ej, han blev opgraderet til Team of the Season der. Eller Team of the Year. Kom så, Ronaldo! Ja! Sådan der! Hvor er det vigtigt! 1-0! Kom nu, mand! Bliv ved! Sådan der, Ronaldo! Nej, og Bjørnen, som der står. Hvad hedder den inde i FIFA? Bjørnen! Sådan der! Så bliver vi ved! Di Maria, Di Maria, Di Maria, Di Maria. Hvorfor er der ikke nogen der? Væk. Heller, lad os se statsene. Jeg har mest boldbesiddelse. Så var man. Fuck. Sådan der. Hun er nu. Alaba. Godt, hun er nu. Kom nu. Hvad laver han? Med fodbold. Det kan jeg ikke se. Kom nu, Nøjer. Ja! Sådan der, hvor det er vigtigt. Ah, sådan der. Fuck. Åh, jeg sveder hænder, mand. Hvor det er lækkert. Ja, jeg ser den også. Ah, fuck det, Jonas. Det gjorde det virkelig ondt, den er... Timervilje, nøjer. Godt der, mand. Kom så, bliver vi ved, drenge. Kom nu, Mandzukic. Jeg troede lige, jeg skulle lave den klassiske Robben. Hvad trækker ind, og så spark? Så har vi den. Ramos, Robo. Spiller han tilbage. Nej! Hvad fanden var det? Jeg må den ikke. Nej! Jeg vil sgu udvinde det. Nej. Hvad var der? Hvad? Som jeg sagde lige før, den der Fleming, dommeren der, han er ikke særlig god. Hvad laver han? Jeg må ikke engang tænke på foden eller noget. Det er 99 skudstyrke, det er jo fantastisk. Take a look at this one. Is this the only one? Han kan jo se den hele vejen. Nu tror jeg, den er hjemme, men jeg skal aldrig se aldrig. Okay, det var bare seriøst, der kan vinde. Det er jo Ronaldo, som han scorede. 3-0. Lige så godt som D. Og der er stadig kun Mads, der har scoret mod mig. Som tabte 7-1. Så den her serie, der går det rimelig godt for mig, må man sige. Statsen her. 2 skud på mål. Og jeg fik en position. Fik jeg hævet hjem. Det er jeg heller ikke kendt for at få, kan jeg helst sige.
Okay, det er så i orden. Men jeg synes, du er den, der har spillet bedst. Jeg vil lige se noget. Ja, det var det, jeg havde for den. Og Oscar, synes jeg, den, der har givet mig mest modstand. Måske ikke lige foran mål, men altså sådan forsvarsmæssigt. Synes jeg, han gjorde det rimelig godt. Der var det lidt svært at komme igennem. Men nu skal skyde lidt udefra. Så tak fordi du lærte med. Og så vil jeg bare sige, husk at subscribe til de andre YouTubere, som er et link ned i beskrivelsen. Og husk at være med i giveawayen med Rakitic in form. Vi ses.